Design er for mig gennemsynet af gode produkter. Og design handler ikke kun om form og æstetik. Design det optimerer og definerer jo funktionen, gør det let at bruge, gør det let at fremstille. Prøv at se den her spulepistol fra Nitto. Den bruges typisk på slagterier, mejerier og lignende, når det skal spules rent. Og det er ofte med meget varmt vand og ofte over længere tid. Her tog jeg, som det altid er tilfældet, udgangspunkt i brugeren. Hvordan kan vi arbejde mere behageligt, hvordan kan vi det mere effektivt? Vi analyserer brugsituationen, håndstilling osv. og kom frem til det her vinklede greb, hvor håndleddet er i hvilestilling, og det er de stærkeste fingre, man bruger til at trykke med. Vi endte også på vandvejen, så det ikke længere løb gennem håndtaget. Igen, det er jo varmt vand. Og endelig så lukkede vi aftrækkeren ind i sådan en slags skovlgreb, sådan så man ikke ved en fejl kommer til at aktivere vandet, hvis du f.eks. spulepistolen ligger nede på jorden. Og det gav produktet et markant løft og flyttede det pludselig til et helt nyt marked. Produktet var lige pludselig unikt. En ekstra tilgang, det kunne være at designe ud fra ønsket om en mere rationel produktion. Og det er duobrændeovnen faktisk et rigtig godt eksempel på. Så hvordan skaber vi en fed og funktionel brændeovn, der samtidig kan sælges i et byggemarked til en fornuftig pris? Her kunne kodeordet være at simplificere løsningerne. Hvordan monterer vi glasset, og hvordan laver vi f.eks. luftindtagene? Der er stadig stor fokus på brugerens oplevelse af ilden og hvordan den tager sig ud i stuen, men altså også den her ekstra dimension i forhold til detaljeringen. Og her er det jo helt afgørende, at vi taler samme sprog som produktionsledet. Så alle designs optegnelser dokumenteres i SolidWorks. Det er vigtigt, at vi designer ikke er et fordyrende og forsinkende led i udviklingsarbejdet. Vi skal være katalysatoren, og det er os, der kommer med de realiserbare løsninger.